Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag skal vi lave nogle trickshots sammen med... og det er med den her bold, den der over. I kan se, så var det sådan rimelig for... Jeg tænker bare, vi går lidt længere væk. Okay, det var også rimelig fucking nemt, så nu tænker jeg bare, at vi går endnu længere væk. Hvad vi har, og jeg ved ikke, om jeg kan se det med to viber. Hus, det er lidt derovre. Nej, det kan jeg godt. Viber, der vil udføre skuddet. Alle og med dem. Skud alle. Jeez, skal det siges. Ja. Må du gerne stoppe. Ja, okay, nu er vi så oppe på, på sportspladsen, hvor der er sådan her nogen der. Så er der også sådan nogle blødnummer, sådan nogle der på. Nu vil Tobias, hvordan der er, man lige på at vise cykler over dem. I går, Tobias? Okay. Det er det. Ja. Okay, Tobias han er sådan en lille, der kun kan finde ud af at sparke til fodbold. Altså, så cykel her. Så det bliver mig, der skal cykle. Jeg er lige glad over dem der på min mega flotte CV. Vi har simpelthen, skal vi lave nogle trickshots, som vi kan se, så han ikke engang har taget bolden med. Altid cyklen. Ja, okay, nu skal vi til at spille.